Dag og velkommen til Caroline og Gustavs Screencast. Vi har analyseret borgernes ændrede nyhedsvaner og konsekvenserne for den journalistiske fødekæde og det danske demokrati. Og Caroline lægger ud. Vi er i en tid, hvor danskernes villighed til at betale for papiraviserne falder og er på sit laveste nogensinde. Og den generelle villighed til at betale for netaviserne er også nærmest lige nul. Vi vil fortælle nærmere, hvilke konsekvenser det vil have for den journalistiske fødekæde. Vi kan se ud fra denne graf, som er fra Danmarks Statistik, hvordan avisernes oplagstal fortsætter med at falde, både på gratisaviser, regionale dagblade og landsdækkende dagblade. Hvis vi fx ser på grafen fra 2006, kan man se et stort fald, som fremadrettet ikke ser ud til at stoppe. Siden 2008 er dagbladenes samlede oplag faldet med 40%, altså næsten en halvering på blot 7 år. Vi har valgt kun at kigge på de regionale og landsdækkende dagblade. På grafen, som vi ser her i PowerPointet for Danmarks Statistik, viser den, at antallet af dem, som læser dagbladet på daglig plan, er faldet markant. Vi kan se, at søjlerne falder mere og mere, og læserne, der aldrig læser dagbladet, stiger og stiger. Trods dette nedgang blev vi danskere bombarderet nærmest hver minut med nyheder både i radioen, digitalt og i tv'et. Nogle undersøgelser foretaget af Ida Willi, som er lektor på journalistuddannelsen på RUC, viser, at danske nyhedsmedier i dag producerer dobbelt så meget stof som for 10 år siden. I 1999 var det, man kalder redaktionelle enheder af nyhedskarakter i løbet af en uge på 32.000, hvor i 2008 var den steget til 75.000. At vi danskere bombarderes med en masse nyheder dagligt skyldes, at journalisterne ikke får deres store indtjening på folk, der køber deres fysiske aviser, men derfor må få en masse klik på deres artikler på nettet. Som nævnt tidligere gider folk jo heller ikke bruge penge på et abonnement på nettet til en avis, og derfor går aviserne efter, at der bliver sat annoncer ind i deres aviser, som de så tjener penge på. Virksomhedsejere osv. vælger selvfølgelig at betale flest penge til den avis eller hjemmeside med flest klik. Derfor kommer journalistik i det senmoderne samfund meget til at handle om, hvem der kan få flest klik. Dette gør medierne ved at polarisere, altså overdramatisere noget, for at få synlighed hos folk. Hvis medierne laver en fængende overskrift, kan det få folk til at gå ind på artiklen, og så får avisen de klik, som de er uden efter, hvor i mange tilfælde uden folk overhovedet har læst artiklen. Andrew Qs, som er forsker på Oxford Universitet, har lavet nogle undersøgelser, der hedder What's Happening to Our News. Her påpeger han, at svaret er meget enkelt. Der er sket det, at de ændrer karakter. Og så vil jeg lige læse et uddrag op fra hans undersøgelse. Mange medier er så forhippet på at få så mange læsere som muligt til at klikke ind på deres hjemmesider og videre fra nyhed til nyhed, at journalistikken lider alvorlig skade. Det her er det selvfølgelig konkluderet ud fra erfaringer fra britiske medier, men som selvfølgelig ikke er helt ligesom de danske, men der er stadig tale om samme ændring. En anden journalist, Andrew Alexander fra The Washington Post, underbygger denne ændring af medievanerne. Han fortæller i en klumme, at redaktørerne får nogle udspecificerede tal for trafikken, som de kalder det på deres hjemmeside. Altså hvor mange læsere, der er klikket ind på de enkelte nyheder i løbet af en dag. Andrew Alexander nævner derfor, at journalister for hurtigt kan skrive en artikel, der ikke er nok substans i, bare for at få trafikken til at stige på hjemmesiden. Derudover er der den hårde konkurrence mellem netaviserne, som får redaktører til at lægge nyheder, som de ikke har tjekket ordentligt inden. Han kommer derefter med et eksempel, der siger, at journalistik ender med at blive en windsock, altså en vindpose som på Storebæltsbroen, som viser hvorfra og hvor meget det blæser. Teorien er altså her, at journalistik kan ende med at være fuldstændig styret af læsestormen. Journalistik ender med at blive læserne, der bestemmer, hvilken retning det skal gå. Inde på Politikken nævner de selv i en artikel, at i maj måned havde de 38 millioner sidevisninger, hvorimod Ekstrabladet f.eks. havde over 100 millioner ekstra. Ekstrabladet er ikke kendt for at være særligt troværdig eller dybdegående, men kommer simpelthen med de nyheder, folk vil have, som reality, gossip, sex og andre skæve historier. Ifølge Magnus Harald Hasselborgs artikel skal folk dø, før vi spørger, om medierne er gode nok, fremsætter han 3 konsekvenser for medierne, hvis krigen om hvem der får flest klik fortsætter. Han mener, at hvis ikke reglerne for avisernes frihed og hvis deres faglighed fortsat forværres, vil det føre til. Hans første punkt er, hvor folkevalgte begynder at undersøge, hvad borgerne får for de 6 milliarder støttekroner, altså kaldet mediestøtten,
og det er alvorlige risici for, at en sådan undersøgelse vil sætte mediestøtten under pres. Hans andet punkt er, at en eventuel forståelse af, at medierne ikke tager nok ansvar, kan føre til forsøg på at begrænse deres frihed. Det tredje punkt er, at tilliden, tilslutningen og opbakningen til medierne vil fortsætte med at svinde, indtil ingen længere tager dem seriøst. Ifølge Haslebo er Danmarks virkelighed den, at vores politikere har opbygget et samfund, der har dyb respekt i det meste af verden. Vi er blandt verdens lykkeligste, ligeste, rigeste, og vores politikere er verdens mindst korrupte. Det er fakta. Han mener, at mediernes fokus skal minde os om dette, i stedet for at få os til at glemme. Derfor er det en nødvendighed, at hvis medierne fortsat vil være en højt værdsat del af det danske samfund, er der brug for, at de ændrer deres ansvarsområder, så de passer til deres privilegerede position og store friheder. For både medierne og samfundets skyld er der brug for, at de påtager sig rollen som en drivkraft for Danmarks fremskridt, og ikke modsat, slutter Haslebo af med. Konklusion i form af demokratiets påvirkning. Som I kan se her på tegningen eller på modellen, så har vi en model over konkurrencedemokrati og deltagelsesdemokrati. Deltagelsesdemokratiet bakker op om det repræsentative demokrati, men samtidig ønsker den en øget grad af politisk indflydelse og inddragelse af borgerne, så man på nogle områder nærmer sig et direkte demokrati, hvor folket kommer til ord. Kritikere mener, at deltagelsesdemokratiet er omstændeligt og ineffektivt, og dermed kan forsinke vigtige beslutninger. Nogle kritikere mener, at deltagelsesdemokratiet kan føre til tilskuerdemokrati, hvor medierne sætter den politiske dagsorden og gør borgerne til passive borgere. Det er altså her, at medierne har en enorm indflydelse på folks engagement i demokratiet. Altså er medierne, her med selvfølgelig originaljournalistik og de dybdegående artikler, den største drivkraft til et velfungerende deltagelsesdemokrati. Altså i stedet for ligegyldige nyheder, skal medierne integrere og inddrage borgerne til at tage del i samfundet. Fordi hvis udviklingen fortsætter som nu, og originaljournalistikken og de dybdegående artikler forsvinder, vil konkurrence- og tilskuerdemokratiet overtage. I konkurrencedemokratiet mener man, at det er et uopnåeligt mål at engagere alle i politik, og vil derfor begrænse den folkelige deltagelse. Danmark kan altså få et konkurrencedemokrati og et tilskuerdemokrati, hvis den nedadgående udvikling af journalistik fortsætter. Så har vi opstillet en model ud for vores arbejde med en journalistisk fødekæde og den demokratiske debat i Danmark. Og som vi ser på den første, så er det faktisk bare det, vi har snakket om, bare opsat i en model. Der er en mindre tilslutning til originaljournalistik og en større tilslutning til copy-paste journalistik. Og det giver selvfølgelig færre penge til dem, der laver de dybdegående originaljournalistikken, hvilket fører til færre journalister og færre ressourcer for de her aviser, hvilket fører til mere arbejde til hver enkelt journalist på grund af fyringer blandt andet, og ringere dybdegående journalistik overall. Det fører i sidste ende til en mindre opløst befolkning, som kan føre til konkurrence og tilskuerdemokrati. Det var alt for Karoline Elsner og Gustav Hjort. Peace out.